Så vil vi godt sige velkommen til vores første lille detaljefilm om momsliften. Og momsliften er, som I kan se, en stor lift, der er lavet af rørrammen. Og det vil sige, at den er meget fast og stabil over for stød og slag udefra. Det vil sige, at baby ligger meget sikkert i den. Den er bygget op fuldstændig ligesom en barnevognskasse, som også består af en rørramme. Så vil jeg vise jer, at der er lynlås i begge sider. Sådan så når man skal have baby op, eller ud og ind i liften, så tager man bare lynlåsen og ruller fra. Det vil sige, at de her klips, der sidder i siden, er man ikke nødt til at belaste. Og det gør det daglige brug meget nemmere, når man skal have baby ud og ind. Man kan jo selvfølgelig tage det af, klipsene af, og tage sit overlæder af. Så har man en kalesje, som I kan se, som er til at slå op og i, og det vil sige, at hvis børnene taber sutten, eller man skal have kontakt med baby, og baby er lige ved at sove, så behøver man ikke stå og tage tingene af, men at man kan simpelthen folde lift op og ned, eller folde kalesje op og ned. Kalesjen kan man tage af, som I kan se her, i begge sider. Den sidder fast med noget velcro. Så er der en madras i, en ekstra tyk madras. Så som standard behøver man ikke bestille ekstra. Det er der også i barnevognen. Så er der et inderfor, som man kan se, som man kan tage af, sådan her. Og så kan man gøre det med barnevogns eller med liftkassen, at man kan slå den helt sammen. Og det gør man ved, at der er sådan nogle, ja, man slår ud og slår sammen. Det vil sige, at liften kan foldes sammen, så den bliver ekstremt tynd. Og det vil sige, hvis man skal på ferie eller noget andet, så kan man tage sine ting og lægge dem sammen. Sådan så, at det ingenting fylder, hvis man skal have pakket en bil eller noget andet. Så vil jeg lige vise jer, hvor nemt man slår den op igen. Sådan. Og man skal jo selvfølgelig bruge lidt kraft, og det er, at man slår de her stænger op igen, sådan her. Det skal jo være godt og stabilt. Så det gør ikke noget, at det går lidt stramt. Det skal det. Og så tager man sit vaskbare sæt, sætter ned her. Kan lige sørge for, at det sidder ordentligt. Sådan der. Sådan. Tager man sin madras, lægger ned i. Sådan der. Og så tager man sin kalesje og sætter på. Ups. Kan lige sørge for at vende den rigtigt. Der. Og der. Sådan. Og så sætter man lige velcro på herover. Sådan der. Sådan. Og så tager man sin overlæder. Og sætter på. Sådan der. Og
sidder godt stramt, skal det også. Så det sidder lige. Sådan der. Det var lidt om liften.